Der er så mange luder i aften, jeg tænker mig og 5 piger i aften. Hip hurra, det er min fødselsdag, det er i dag, den dag, jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt goddag til mig. Sådan en dag, som nu den i dag, den skulle man bare have, mange flere af. Vil du sige hej til min mor? Yeah. Nej, det vil jeg kraftedeme ikke. Det kan godt være, at Peter smager en af hverdagen, men der er ikke nogen her, der har en idé om, hvor god jeg er til at spille her.